Godmorgen, Blok. Morgen, Rive. Godmorgen. Fanden, jeg har købt en jakke. Det kan jeg godt se. Hvad har du tænkt dig der? Jeg har tænkt, vi skulle have sådan en venindejakke. For det er pisse flot din. Kan du se? Vi skal sgu da. Vi skal sgu overhovedet ikke have en venindejakke. Hvorfor? Hvor fanden har du købt den samme, som jeg har? Jeg synes, den var pisse flot. Du ser godt ud i den, så derfor så vil jeg have den samme. Jeg ved godt, jeg ser godt ud. Ej, ved du hvad? Prøv at, det er bare en pisse dårlig start på dagen, at du skal købe den samme jakke, som jeg har. Det er jo ikke fedt. Nå, hvad gør vi så? Jeg kan sgu da op og skifte. Det gider jeg sgu ikke. Ved du hvad? Hvad fanden skal du tage den samme jakke, som jeg har? Det ser da åndssvagt ud. Så. Så du har fået danskerhabitten på, hva' Blok? Det ved jeg sgu ikke, Rivold. Jeg har taget en sort jakke på. Men har du to jakker med? Ja, selvfølgelig har du to jakker med. Kunne jeg så ikke låne den ene? Nej, du skal sgu da ikke låne min jakke. Du skal da have din egen. Du skal da have taget din egen med. Nu skal vi over og hente ski. Dem kan du låne til gengæld. Lad os prøve, at du ikke bliver kvæst med.